Se, nu skal du lige se her. Her er Kina. Ja. Og her er Danmark. Ja. Og selvom at der er rigtig, rigtig lang vej over til Kina, så kan de godt finde ud af tal. Hvor er det sejt. Og tæller på kinesisk. I Spanien tæller man på spansk. I England tæller man mest på engelsk. I Frankrig tæller man på fransk. Og alle må lære at tælle på deres forskellige sprog. Men selvom de siges på 100 måder, er tallene ens i en bog. Overalt bruges tal til at tælle, og alle kan tælle til 2. I alle lande i verden er 2 det samme, når man skal have nye sko. Så derfor siger jeg ingen panik. Hele verden kender matematik. Alle mennesker har den samme teknik. Overalt kan alle læse tal og løse regnestykker. Det er fordi alle børn har lært at tælle til 10. Når du tæller med, at du er et geni. Du er allerede klog på hele verdens sprog. Er verdens største sprog. Er hele verdens sprog. Ligner lidt en svane, uanset hvem i verden du spørger. 2 fingre kan sige, hvor mange du mener, og alle forstår, hvad du gør. For selvom vi lyder forskelligt, skrives tallene ens overalt. Hvor man end kommer hen, er der tal, man kan kende, og ting, som man ikke har talt. Så bare rolig, ingen panik. Hele verden kender matematik. Alle mennesker har den samme teknik. Overalt kan alle læse tal og løse regnestykker. Det er fordi alle børn har lært at tælle til 10. Når du tæller med, at du er et geni. Du er allerede klog på hele verdens sprog. Er verdens største sprog. Er hele verdens sprog. Matematik! Verdens største sprog! Det er så